Vi afgiver DNA over alt i vores omgivelser. Vi gør det fra vores hud, vi gør det fra vores urin, vores afføring osv. Og det vil sige, at de ligger som sådan en spor i miljøet. Og hvis man forestiller sig, at de her DNA-fragmenter, de overlever faktisk tilbage i tid. Så det, der engang var for eksempel overflade jord, som nu ligger, kan man sige, dybere nede, ikke? Det indeholder så de DNA-fragmenter fra hele det økosystem, altså bakterier, dyr, planter osv., som var der for altså tusinder og 10.000 og sågar nogle gange millioner af år siden. Så ved at gå tilbage til sådan nogle gamle jordprøver, så kan vi altså rekonstruere det her. Det, som centret går ud på, eller det, der er min drøm med centret, det er at bringe det her environmental DNA, som vi kalder det, altså bringe det til et helt nyt level. Altså, så vi, der er både en del, hvor vi, der handler om at udvikle, altså både forstå, hvor kommer DNA'et fra, hvordan overlever det, hvordan kan vi analysere det på en mere smart måde, end vi gør i dag, for eksempel. Og så samtidig så prøver vi også at bruge de her opdagelser til at løse eller adressere i hvert fald en lang række, kan man sige, store videnskabelige problemstillinger. Det kan være for eksempel, hvordan så vores økologi, hvordan så miljøerne ud sidste gang, det var rigtig varmt på jorden, som minder om kan man sige, de temperaturer og de klimaforhold, som vi er jo på vej imod på grund af global opvarmning. Og der ved man stort set ingenting. Altså man ved kun fra nogle fossiler, man har fundet, men man aner ikke, hvad det er for nogle organismer, der er, og hvordan de interagerer med hinanden. Og det er sådan noget viden, der vil være brugbart, hvis vi skal prøve at forstå, og hvad kommer der til at ske, for eksempel i fremtiden. Ikke? De aktiviteter, der er i centret, er meget variable. Altså det er alt fra at være ude i felten, til at stå i laboratoriet, både udfører, kan man sige, ekstraktioner, sekventering osv., men også udvikling af nye, altså vi prøver hele tiden at forbedre, kan man sige, den måde, vi udvinder DNA'et på, eller den måde, vi sekventerer det på osv. Så er der også en hel gruppe, som simpelthen sidder og prøver at forbedre tingene. Og så til hele analysedelen. Min ultimative drøm har nok ændrede sig lidt fra det første center til det her center. Ikke? Altså, i det første center var det meget sådan noget med at blive stor og internationalt anerkendt forsker og sådan noget. Og det er der heller ikke noget i vejen med, synes jeg. Men det er ligesom bevæget sig mere over i, at jeg vil gerne gøre en forskel. Altså jeg vil gerne have et center, som laver noget forskning, som om 20-30 år stadig står som milestonesne inden for det, vi laver. Og så vil jeg sige en anden meget vigtig ting. Det er at skabe, kan man sige, karriere for andre inden for det her område. Altså producere, om man vil, at centret genererer folk, ikke kun i Danmark, men ude i verden, som ligesom, kan man sige, bliver til noget og fører the legacy videre, altså, om man vil, ikke?